Det følgende er sagt tidligere i dag, men det kan altså ikke siges for ofte. Uddannelse af dygtige kandidater er universitetets vigtigste bidrag til samfundet. Det er med den største stolthed, at vi på Aarhus Universitet kan følge, hvorledes vores alumner er med til at drive og forandre samfundet. Med deres viden, deres ambitioner og deres ildhu. For at sætte en tyk streg under den stolthed, indstiftede Aarhus Universitet i 2008 Æres Alumneprisen i anledning af universitetets 80-års fødselsdag. Prisen anerkender enkelte alumner, der markerer sig på helt særlig vis i samfundet, og som kan tjene som eksempler for os alle. Prisen er hidtil uddelt 5 gange. Den første prismodtager var Hans Kongelige Højhed, kronprins Frederik, og sidste år gik prisen til tidligere ambassadør Birgit Storgård Madsen. Alle prismodtagerne er portrætteret ved indgangen til aflejen i Vindfanget. I dag kan jeg med glæde afsløre, at årets æresalumne på Aarhus Universitet 2013 er magart og direktør på Kunstmuseet AROS, Jens Erik Sørensen, som jeg beder om at træde frem. Kære Jens Erik, der er mennesker, som aldrig helt finder deres rette hylde. Og så er der dem, som man bare ved er havnet på den fuldstændig rigtige plads. Ingen kan være et øjeblik i tvivl om, at du tilhører den sidste gruppe. Når du taler om kunst, så fungerer dine hænder som pensler, der maler ordene med ivrige og farverige strøg. Og din flotte karriere som museumsdirektør fortæller lige så malerisk om den passion, du lægger i dit arbejde. Du dimitterede fra Aarhus Universitet i 1979 og fik en stilling som inspektør på Aarhus Kunstmuseum. 5 år senere blev du museumsdirektør samme sted, og det var omkring den tid, at de ambitiøse planer om et nyt, stort kunstmuseum midt i Aarhus begyndte at spire. Efter 20 års planlægningsarbejde kunne du så være med til at indvie det AROS, som vi kender i dag. Et kunstmuseum, der er kendt for at huse udstillinger fra nær og fjern og altid i international klasse, og som har formået at trække gæster til fra everywhere. Netop relationerne til museumsgæsterne har været en af de primære farver i din palet. Allerede i studietiden udviklede du et stærkt ønske om at styrke museerne ved at åbne kunsten op og gøre den mere tilgængelig for alle besøgende. Dit ønske har faktisk været så brændende, at man nu om dagen ikke engang behøver besøge museet for at se kunsten. Du har nemlig også, på opfordring fra Hans Kongelige Højhed, kronprins Frederik, stået bag den tilbagevendende udstilling Sculpture by the Sea, hvor kunsten flyttes ud i det åbne rum og optræder i helt nye rammer. Hele vejen igennem karrieren har du bevaret forbindelsen til dine uddannelsesmæssige rødder på Aarhus Universitet. Du samarbejder ofte med forskere på kunsthistorie og bidrager løbende til uddannelsen af Ph.D.-studerende inden for feltet. Derfor er det en meget stor glæde at kunne udnævne dig, Jens Erik Sørensen, til Aarhus Universitets æresalumne 2013. Hjertelig tillykke. Ærede gæster, kære alle sammen. Tak til rektor for den pæne præsentation, og tak til universitetet for den fornemme titel. Man kan jo ikke blive andet end overrasket, stolt og glad over at modtage en så ærefuld titel,
og desuden ret imponeret over at træde ind i den lille, eksklusive kreds af æresalumner, så er det, man tænker, kunne mine forældre blot se mig nu, stå her og være stolt og ydmyg på samme tid. Der ville så være nogen, der kunne huske den dag i 1972, for 41 år siden, hvor jeg netop var blevet optaget på kunsthistoriestudiet ved Aarhus Universitet. Der stod jeg som udlært elektriker foran spejlet i Aalborg og tænkte, hvordan kommer jeg til at ligne en akademiker? Ligegyldigt hvordan jeg satte mit Elvis-agtige hår og lagde ansigtet i eftertænksomme folder, så lignede jeg elektrikeren fra Aalborg. Nå, men vi var 60 optimistiske studerende, der startede september 72 på kunsthistorie. En stor og broget flok, forstås. Det var kort efter ungdomsoprøret, og der var fri adgang. Altså ingen karaktervurdering. Så også vi fra arbejdermiljøet fik en chance. Og de fleste af os var jo helt uddannede, uden nogen form for åndelig bagage fra barndomshjemmet. Men skidt, vi var fælles om det. Og vi havde alle den stærke fornemmelse af at være landet det rette sted. Og oplevelsen af, at fra nu af kunne alt lade sig gøre. Lærerne var til for os. Statsbiblioteket med sit videnstårn stod og lokkede. Og nye spændende emner var der nok af. Alt gik godt. I hvert fald de første 3 år. Men i maj måned 1975 skulle den unge gut fra Aalborg til skriftlig eksamen i æstetik. Det foregik netop her i Aulaen. Jeg sad ved et bord lige her. Og gik nærmest i chok, da jeg så opgaven. Der ønskedes en analyse af en italiensk tekst omhandlende Boccaccios og renæssancens natursyn. Jeg kunne ikke italiensk og følte, at den akademiske dør nu for alvor lukkede sig for mig. Jeg havde mødt muren, hertil og ikke længere. Og jeg følte mig pludselig meget ensom i den store historie. Og efter at have studeret C.F. Møllers sindrige murstensgeometri igen og igen, dog uden at kunne løse gåden, så var jeg parat til at rejse mig og gå. Men så tænkte jeg, man kan da altid give et bud. Ud fra forståelige glimt i teksten tog jeg chancen og skrev, hvad jeg vidste om renæssancens natur, arkitektur og kunst. Til min familie fortalte jeg sandheden. Min tid på uni er slut. Og da karaktererne blev slået op, ledte jeg efter et 0-3. Men nej, der stod 9. Jeg blev helt svimmel. Det var berusende ikke længere at føle sig dum, men klog. Og i 79, efter 7 år, var det så ud af redden. Vi var en generation af kunsthistorikere, som var optaget af en vision, som rektor nævnte, nemlig at udbrede kunsten til folket, at få luftet ud i de kedsommelige kunstmuseer og få dem åbne for alle. Vores mission var at gøre et museum lige så levende som en banegård. Fyldt med forventningsfulde mennesker, der skulle ud på rejse. Ikke ud i geografien, men ind i kunstens farverige labyrint. For det drejer sig jo ikke kun om, hvad et kunstværk er, men også om, hvad man gør ved det. Kammeraterne drog ud som museumsinspektører til de danske provinsbyer. Jeg blev i Aarhus på Kunstmuseet. Og først som inspektør og fra 85 som direktør. Med både en vidensmæssig og en strategisk ballast fra Aarhus Universitet, lykkedes det at løse opgaven med at bygge et nyt kunstmuseum i Aarhus. Det tog godt nok lidt længere tid, end min tålmodighed normalt accepterer. Men pyt! Senere kom så verdenskunsten og regnbuen til. Må jeg erindre om, at alt sammen grundlæggende er blevet til alene ved hjælp af ord, og specielt ordene ja og nej, vel at mærke sagt på de rigtige tidspunkter. Mange mener, at tiden på universitetet var den bedste i deres liv. Jeg vil sige, det var nær på at være fantastisk. Aarhus Universitet blev for os det lysende, kreative og grænseløse frirum, man som ung menneske har brug for. Og sandheden er jo blot, at vi alle trives godt med at lære, udforske og opdage nye sider af verden og af os selv. Men det er også rart at se sine teorier omsat til virkelighed. Lad mig slutte det lille erindringsbillede med at udtrykke en stor tak til alle de jer, som har stået Aarhus, Aarhus Kunstmuseum og mig bi gennem årene i forsøg på at give kunsten nye dimensioner. Og ikke mindst en hjertelig tak til Aarhus Universitet for det hele.
for lærdommen i de unge år og for hæderen her i en moden alder. Tak skal I have alle sammen. Tak.